forskellige hjerneceller, som man bruger. Nogle bruger man til at læse, nogle bruger man til at stave, nogle bruger man til at regne, og andre bruger man til sin fantasi, og nogle bruger man slet ikke til noget. Vi forsøger på virkelig at møde børnene der, hvor de er. Og det er uanset om vi snakker faglige forløb, eller vi snakker tværfaglige forløb, så er det noget med at mærke, hvor er vores børn henne. Forsøg på virkelig at tage de ord alvorligt i vores virksomhedsplan, der siger, at vi skal tage udgangspunkt i det enkelte barn. Jeg kan se, at det, hvor man praktiserer det, vi gerne vil have, man praktiserer. Udover, altså, vi har ikke en fast metode, men det, hvor man sådan arbejder med de ting, som ligger i vores idégrundlag, der får man meget mere fat i det enkelte barn. Og man gør det enkelte barn meget mere aktivt i forhold til sin læringsproces. Selv hos de små, synes jeg, oplever, at de er initiativrige, går i gang med forskellige opgaver helt af sig selv, og finder også efterhånden ud af, hvad er der for nogle materialer, de skal arbejde med, hvad passer dem. Hvordan kamuflerer en skrubtud sig? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke endnu. Det vil du undersøge i dag, hvad det er. Mm. Hvordan vil du gøre det? For at læse lidt på det. Vil du læse lidt på det? Mm. Har du en bog i vores kasse derovre med kamuflage? Der, nej, står det har jeg ikke. Det har du ikke. Skal vi prøve, om vi kan finde en i dag på biblioteket? Men jeg har en med i min taske. I din taske? Jamen, så henter du den. Og hvis man sådan går helt tilbage til det, hvor vi startede skubprocessen, og spurgte, hvad skal der til, for man kan lave en moderne pædagogik, så sagde alle 70 kvadratmeter. Og hvis man havde taget beslutning på det tidspunkt, så var der blevet bygget 70 kvadratmeter. Men vi havde bare ikke fået nogen moderne pædagogik. Arbejdssedler på alle bordene. Og de af jer, som arbejder sammen med en læsemarker lige nu, sætter jer sammen med læsemarkeren, snakker læse. Der er masser af situationer, hvor det giver god mening, at alle 25 børn de er samlet. Men der er bestemt også langt, langt flere, hvor det ikke giver mening, hvor der er nogle hold, der er sammen, eller nogen, der arbejder alene, hvis de virkelig skal rykke i forhold til deres egen læring. Svagheden kunne være, at der var nogle enkelte børn, som vi ikke fik fat i, som vi overså i virvaret, men det tror jeg, vi har meget fokus på allerede. Altså, det har været et af de spørgsmål, der blev stillet fra starten af os selv, hvor vi sagde, hvad sker der med nogle af de svage børn? Jeg tror i princippet, at de er lidt mere synlige i den nye struktur, hvis vi kigger os godt for, end de var i den gamle, fordi der kunne man gemme sig lidt mere. Her vil man tydeligt kunne se et barn, som ikke kan få fat i nogle arbejdsopgaver, fordi så er det noget med at hjælpe det barn i gang. Altså jeg synes måske, de små klasser skal lære noget at hjælpe, og det gør de også stadig, ikke? Men det er også en god måde til, når man kommer i gymnasiet for eksempel, eller hvor man vil. Der handler det meget om at tage eget ansvar for sin læring. Hvide er skabt til at styre sorte, og sorte er skabt til at være slaver for hvide. I hvert fald nogle år endnu, indtil vi får sprakt. Men jeg synes, det er den helt rigtige måde, når man starter med. Men det er svært for nogen, der har haft, som vi har haft nogle år, hvor det har været den normale skole, og en helt anden måde at undervise på. Så er det svært for os at lære, det er ligesom det er for lærerne. Men for en børnehaveklasse, der ikke har brugt nogen anden måde at vise på, så er det helt klart en helt rigtig måde. Der er selvfølgelig ting, der skal justeres, ikke? Men det er der jo altid, når man starter med. Samtidig har det jo været en krævende opgave at omstille os. Der er jo ikke noget sværere end at lave vaner og den slags ting om. Der er to dele i den fleksible skole. Der er det fysiske, og så er der det pædagogiske. Og det er det pædagogiske, som har været styrende for, hvordan det rent fysisk er kommet til at se ud her. Så den fleksible skole betyder, at man har nogle muligheder for at arbejde på en måde, som ikke er centreret udelukkende om den enkelte klasse. Børn kommer med så mange forudsætninger i dag, at de er i de mindste klasser i et alderspring på op til adskillige år inden for den samme klasse, som gør, at det er utænkeligt, at alle børn på samme tid vil få en positiv indgang til det at lære. Jeg synes, for 10 år siden, da jeg startede som folkeskolelærer, der var det altså meget, ikke kun, men meget tavleundervisning. Læreren op ved katedret, hvor det nu er meget kort tid, man egentlig underviser ved tavlen. Jeg plejer at rykke børnene ind i det største rum, vi har. Vi har mange rum nu.
hvor ikke alle sidder ved et bord, og så gennemgår man nogle få ting på tavlen, og så er det ud at arbejde med de ting, der netop er blevet gennemgået i grupper. Så læreren er mere en konsulent, en vejleder, end jeg har været før. Og så skal I skrive alle de ord ned. Der står jo simpelthen i folkeskoleloven, at vi skal tage udgangspunkt i det enkelte barn, der hvor det er. Og det kan man jo meget, meget bedre, når man ikke sidder med dem alle sammen på en gang. Fordi så skulle vi lave klasser, sådan hvor vi satte dem sammen, efter at vi tænkte, at de var nok samme sted. Og det er jo fuldstændig umuligt. Det kan man ikke. Husi, eller hvad ved jeg, historie fra dengang. Når jeg tænker tilbage på min skoletid, som jo også var her i kommunen, så ville jeg meget gerne gøre den om på Tjørnegård i dag. Jeg mener, vi er fremtidssikret på en måde, som skolerne ikke tidligere har været.